Hej med jer derude, jeg står her med de nye Sony A7 IV kamera, som lige så lige er blevet lanceret her den 21. oktober. Jeg vil i den her lille chance her fortælle om, hvad er forbedringerne, når vi snakker om I forhold til øh, Lillebron A7 III, der er masser og masser af forbedringer. For det første, så er det billedkvaliteten. Vi har fået en helt ny sensor, som er en bagbelysesensor. Den her bagbelysesensor, den giver jo en stop bedre i, i iso-følsomhed. Det vil sige, at vi kan faktisk gå et step op i ISO og stadigvæk få øh, samme billedresultat som ved forgængeren. Men her får vi så selvfølgelig fordelen ved, at vi kan få en hurtig lukkertid i lav belysning. Så i den forbindelse får man endnu bedre billeder med bagbelysesensor så er det jo en 33 megapixel i forhold til 24 megapixel i lillebroren. 33 megapixel, så har vi opgraderet, så vi får endnu mere opløsning, vi får endnu flere detaljer, så vi kan kroppe tættere på, og vi kan lave endnu større øh, prins, øh, hvis man vil. Snakker vi øh, selve bufferen i det her kamera, så er den også blevet super forbedret. Begge kameraer kan jo tage bill 10 billeder i sekundet, men A7 kan faktisk tage over 1000 billeder i, i RAW og i JPEG i bufferen. Så det er en super hurtig buffer, der sidder i. For at kunne udnytte det, så skal man bruge de nye CF-Express-type A-kort, og det har vi også indbygget i a 24 kameraet med de nye CF-Express-type A-kort. Autofokus. Også en helt, helt spændende historie, fordi selve Autofokusen er taget fra vores nyeste flagskidsmodel, som hedder A1 og A7S 3, og den her Autofokus er jo Øh, baseret på kunstig intelligens så det vil sige at øh, den er utrolig præcis, den er meget nøjagtig og den tracker øh, så super godt. Og når vi snakker tracking, jamen øh, så har den også fået de nyeste tracking inden for øh, menneskeøjen, fugleøjen, men også dyreøjen. Så om man fotograferer portrætter eller man fotograferer øh, natur, øh, dyr eller fugle, jamen så vil man være sikker på, at kameraet finder øh, de her øh, typer øjne og stiller skarpt på øjnene. Og det var sådan set det, jeg har at fortælle om, når vi snakker stille øh, på ASU4. Tak fordi I lyttede med. Hej.